Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sko fra Gisvejen. Her er fat i en super fin hjemmesko, lavet som slippersudgave, lige til at stikke i, med nogle fede farver. Der er simpelthen prikker på, og så er der lige sat den her markante pink lilla kant rundt, og det samme er der inde i bunden. Der er lavet en lille kant, som man lige har lidt holdt på sin slippers. Hjemmeskoen her er lavet i 100% ren ny uld, så den er rigtig rar at have på, med hverken sveder eller fryser i den. Bunden er også lavet af to lag uld, og meget, meget blød og fleksibel. Det er lidt ligesom ikke at have sko på. Påsprøjte latex på bunden, så man står ordentligt fast. Hjemmeskoen her rummer rigtig godt og vil give sig efter foden, fordi det er uld. Den kan vaskes, men husk 30 grader uldprogram. Har du lyst til at vide mere om hjemmeskoen, så spørg mig eller kig forbi.